I lied off, man. Hello. Keep the enemy from escorting their teams within range of our flat guns. The enemy tank is advancing. Fucking choker, ja. Vi vandt. Jeg havde kun 16 kills den her. Oh my fucking. Jeg er 27. Fuck, laver du? Oh my fucking god, den lavede lidt det der, hvor stolen vi var bagud i. Og vi skriver, så det var. Det er som du smadrede din keyboard fuldstændig. Stod bare midt i ilden, død, ikke? Åh, oh, der er lige den med en snip. Hånd er klam. Så man kan så, så du lige og gemme dig, indtil han ikke kunne få fint. Åh, ja. Vi gør det i hvert fald bedre i anden runde, lad os sige det. Oh my god, I fik triple! Oh damn. Oh, var det triple one bullet, eller hvad? Triple one bullet, altså record. Ja, skønt. Jeg tænkte, okay, så går mit net igen. Yay, yeah, det er tilbage. Juhu. Lad ham der. My god. Var det ham, der fik den?